Plan Mega har siden sin grundlæggelse i 1970'erne vokset sig til en af verdens førende producenter af dentaludstyr. Plan Megas prisvindende design indebærer produkter, der er lette og elegante, men samtidig robuste og praktiske. Denne tankegang er filosofien bag alt Plan Megas produktudvikling. Plan Mega leverer udstyr til mange af verdens førende universiteter og odontologiske institutter, herunder tandlægeskolerne i København og Aarhus. Høj kvalitet og konstant innovation er grundlaget for Plan Megas flotte resultater. Alt design, udvikling og produktion sker på den topmoderne fabrik nær Helsinki, hvor menneskelig omhu og den nyeste teknologi kombineres professionelt. Så vidt jeg ved, så er Plan Mega en af dentalfirmaerne i branchen, som bruger mest på produktudvikling i forhold til firmaets størrelse. Plan Mega er ofte frontløber i forhold til at lancere nye produkter og er således med til at sætte standarden på markedet for dentaludstyr. Da Plan Mega i 1995 lancerede den svævende patientstol, gav det med et bedre arbejdsstillinger for tandlægen og klinikpersonalet. Jeg havde overhovedet ikke regnet med, at vi kom op til sådan en stor fabrik. Det var jo imponerende at se. Og slet ikke, at Plan Dent er en del af sådan en stor virksomhed. Jeg vidste godt, at der var nogle lidt højere magter et eller andet sted, men ikke, at det var så stort. Det revolutionerende design er stadig grundstenen i Plan Megas tandlægeunits. Vi hører altid fra patienterne, at de synes, at det er utrolig lækkert at ligge i en Plan Mega unit. Du har mulighed for at vælge et ultra relax polster, som har noget tempurskum i og ligger i den stol. Så er du virkelig vel tilpas. Det, der har været den allerstørste fordel for mig, det har faktisk været ergonomien. Og det har været, fordi jeg begyndte at få problemer med min ryg, efter vi har fået dem her. Jamen så folk, de synes, de ligger utrolig godt i dem. Former sig dejligt ind omkring ryggen. Og det har så gjort, at de faktisk kan komme lidt længere ned og ligge. Allerede efter en uge med de stole, der havde jeg ikke ondt i ryggen mere. Plan Megas succes med patientstole bliver hurtigt fulgt op af udviklingen af et panoramarøntgen med en banebrydende konstruktion. Patienten positioneres hurtigt korrekt, samtidig med, at stillingen opleves behagelig. Dette røntgendesign bliver normen på markedet og skaber verdens mest solgte panoramarøntgenkoncept. Det konstante fokus på innovation har gjort, at Plan Mega bliver den første i branchen, der lancerer et panoramaanlæg kombineret med 3D. Vi får nogle kliniske situationer, hvor vi kan diagnostisere nogle ting, vi ikke kunne før. Vi kan altså hjælpe nogle patienter, og vi kan hjælpe nogle kolleger, og vi kan hjælpe os selv til at behandle nogle patienter bedre og stille nogle bedre, mere korrekte diagnoser. Plan Mega råder over lækre kursusfaciliteter i den nærliggende finske skærgård. Kursuscentret danner flere gange årligt rammen om danske kursusrejser, kombineret med et lærerigt fabriksbesøg. Målgruppen for de ture her, det er både tandlægen, som har hovedansvaret for IT på klinikken, og så er det også den medarbejder, som er superbruger, og som vi synes skal have hovedansvaret på klinikken også. Sådan en synes vi, tandlægeklinikkerne bør have, en medarbejder, som interesserer sig rigtig meget for IT, og som kan være en sparringspartner til tandlægen i hverdagen, men kan tage ansvaret i hverdagen, når tandlægen sidder og behandler. Jeg synes, kursusprogrammet lød rigtig godt. Så kendte jeg kursusgiverne, og dem ved jeg er dygtige. Jeg kunne lære rigtig meget af dem, og de er pædagogiske, deres fremgangsmåde. Og så vil jeg rigtig gerne op og se fabrikken, som Plan Dent jo egentlig er en del af. Der er meget stor forskel på, om man tager på kursus, når man har været på arbejde en hel dag og sidder og bordet fra kl. 8 til kl. 17. Det får du ikke lige så meget ud af, som når du bliver taget ud af din daglige rytme. For mig betyder smukke omgivelser enormt meget. Jeg synes, det er rart at have en global virksomhed bag ved de produkter, vi får. Jeg føler i hvert fald, at jeg har lidt mere sikkerhed for, at de ting, vi køber gennem Plan Dent, at det er nogle ting, som har været igennem nogle forskellige sikkerhedstjek, og som er i orden. Plan Dent og Dentronic er eksklusive forhandlere af Plan Mega Unitor-røntgen. Og vi rådgiver dig gerne, så du får lige præcis det udstyr, du har behov for på din klinik. Kontakt os for at høre mere om udstyr eller vores attraktive kursusrejser.